Er det en fugl? Er det et fly? Nej, det er Svoboda. Svoboda er et brandnyt parti, som har løsningen til alle vores problemer. Hjemløse, arbejdsløse, kriminelle, og vi vil gøre det hele ved at lave en genintegreringsinstitution. Genintegreringsinstitutionerne går ud på at give hjemløse en ny chance for at komme ind i samfundet. Vi vil blandt andet at give dem nogle kurser og lade dem arbejde. Derudover vil vi også give den samme mulighed til førstegangskriminelle, som vil få muligheden for at komme ind i et ikke-kriminelt miljø, og måske få chancen for at komme ud i samfundet igen, hurtigere end normalt. Nu tænker du måske, hvor får I pengene fra? Jo, nu skal I høre. Svoboda laver en investering i Solar Roadways, som går ud på, at solpaneler bag glas kan bære mere end sten og hårdere end asfalt, skal erstatte alle veje i hele Danmark. Panelerne de genererer strøm, og hvis man dækkede alle veje i hele Danmark med Solar Roadways, kan vi dække hele Danmarks strømforbrug 4 gange. En stemme på Svoboda er en stemme på Danmarks fremtid. Stem på Svoboda. Vi samler Danmark.